Livet er en morgengave, sjælen er et pilgrimskor. Der står krokus i min have, der står øer på mit bord. Under himlen hænger lærken som et fjernt bevinget frø. For en lærke tænker hverken på at kæmpe eller dø. Her er fredeligt og stille, her er ingen larm og stop. Jeg har fået kruspersille og et brev med buerlot. Lad alverden stå på panden og bekæmpes med spot. Jeg vil enes med hinanden og mig selv og have det godt. Der er nok som går og sysler med at springe kloden væk. Jeg vil ikke vaske mysler og kanoner bag min hæk, mens de andre går og sveder for at give hinanden lak. Vil jeg pusle med rubede, selleri og pastinak. Jeg vil ikke slås med pister, jeg vil så og ikke slå. Selv de rødeste radiser kan man roligt lide på, og de sølle penge rækker til lidt mere end skattesjov. Når ens kone går og trækker sådan lidt til husbehov. Guld og rødder kan hun trække op af jordens automat, hvor de står i ræd og række mellem bønner og salat. Og hvis jeg er træt og knæven, og det sker jo af og til, kan vor muldvarp grave haven, hvad den sikkert gerne vil. Som kigger styrtet templer, Peter, frøken, klatsen, ben. Ret mod disse to eksempler er min død en sølle en. Jeg har aldrig dræbt bilister eller haft et ben af træ. Og når stærke mænd bliver bister, går jeg frem til møbele. Tiden går og tiden væver store mænd til mand i død. Jeg er reserve blandt reserver og bryder ofte ud i grød. Jeg får naver om i grene, blot jeg skærer mig på mit død. Og nu hellere slå mit plæne end slå løs på pæne folk. Hvorfor skal man slå på tæven eller bruge tævebord? Jeg vil trykke folk på naven, jeg er ingen tævedor. Lad dem tæve på hinanden, der har tæv i højden nu. Jeg vil ikke klinke kanden, før jeg ser